vi i sted igen. På rute 15, dag 16. Klokken er 7, og jeg er kommet lidt godt afsted her. Det gik godt med at få pakket, fordi det hele var tørt. Det var så betaling. Og betalte de kun på en minut. Så de var ikke stået op endnu. Og lige nu så går det på, at jeg skal nå en færge 17 km fra Campere, så jeg vil skyde på, at der er en 14 km endnu. Den går ikke så ofte. Det er en lille færge. Så 8.30. Det skulle gerne være, men det har jeg også. Jeg har god tid. Hvad er der gået en før? Jeg skulle køre på den ø derovre. Rundt om den der venstre om. Jeg skal lige rundt her og tage færgen over, så skal jeg køre rundt med uret på den ø. Jeg nåede det 3 minutter før afgang. En færge før. Skide godt. Der kørte lige en bil forbi mig, men ellers så er det meget roligt herovre. Væsentligt mere behageligt at køre herude langs kysten end inde i fjordene, hvor der er mere tæt trafik på grund af de lidt større byer. Så det her, det er sagen. Nogen kontrast trafikmæssigt. Det er fandme dejligt at kunne fylde vejen og benytte sig af flowet, man har i cyklen, når man skal bremse ind på en cykelsti. Det her, det er sagen. Bare lad den køre. Toget triller. Det går ret godt i dag. De stigninger der, det er så nogle som dem her, nogle forholdsvis lange opstigninger og så også nedkørsler. Det vil sige, at man kan få glæde af at køre ned af også. Den her, den skal bare arbejde stille og roligt opad. Den der højbro skal over. Nej, det er lidt spændende. Jeg sagde ikke, om jeg kan cykle op ad den. Ellers er jeg jo træt. Men jeg prøver. Nej, den er vist ikke så slem. Vi prøver. Så når jeg skulle toppen. Det var ikke så hårdt, som jeg havde frygtet. Men så kommer jeg derudfra. Jeg så også cykelskilte til Trondheim. Ja, det er ret betryggende. For man ved sgu aldrig, hvad man havner i en tunnel eller noget, man ikke må køre i. Ja, nu kommer den der, jeg så på Google Maps og se, hvor lang den var.
kan ikke rigtig lugte saltvand og tang. Det er en forholdsvis stor vej, den her. Alle de E-numre, det er sådan lidt større veje. Men trafikken den er okay. Så ligger lige 2 biler bag ved mig. Jeg skal lige have væk. Der bliver. Det var det. Jeg har sådan en radar, kan jeg se, hvor mange der kommer. Og det er meget rart. Så er det sgu ikke så langt til Trondheim. Det bliver i morgen. En tur på 130 km cirka. Der var jeg sgu ud. Så det bliver dejligt. Jeg skal lige se, om jeg skal ind til byen og have tjekket nogle reservedele og sådan noget. Det må jeg lige overveje her i aften og i morgen. Det er lørdag i dag, så det bliver mandag, hvis jeg kører derind. Nu får vi se. Fordelen ved at stå så tidligt op, det er så stille her. I går var der skrigende børn her ved den campingplads. Men nu